Altså... Hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. I dag så skal jeg Robin så vise jer, hvordan man egentlig kan... Ja, ellers som ikke kan sige, men ja, ellers så fortæller jeg bare, hvad Robin siger. Men ja, metoden, det er simpelthen, hvad hedder det? Double edit bind, eller hvad man skal kalde det. Det er double edit bind på ens keyboard for eksempel, så Robin han kan lige vise noget her. Yep. Og hvis I så lige skal have proof, og så er det for den der røde boks, ja. Hvis I lige skal have proof på, at der ikke er noget micro, så kan I lige høre mit keyboard her, og så begynder jeg. Det er så ikke en macro, så den metode mig og Robin bruger, jeg ved godt der står E der, men det er ikke det jeg bruger. Vi bruger den metode som hedder, hvad det nu, hvor at du har en edit bind, men så har du endnu en edit bind på dit keyboard, fordi det er muligt for dig at trykke hurtigere på dit keyboard, end det er at trykke flere gange på din mus. Så vi bruger Enter og Shift, som Robin kan demonstrere lige her. Så hvis man trykker, hvis jeg, ja, det kunne være nemt at lige tænde på mit cam. Jeg sætter lige for at tænde på det med cam, så jeg ikke vil vise jer, at ja, viser jeg bare lige mit keyboard, så man kan se det. Så skal vi tænde for det. Så kommer det op. Men så kan Robin lige vise jer her, at man selv kan vise det selvfølgelig. Men det er nok ikke en lige så god metode ind i et rigtigt game, okay. Ind i et rigtigt game, som det er her. Men som vi kan se, her har jeg så mit keyboard, men jeg lige vender lige lidt på hovedet af en eller anden grund. Men ja, som vi kan se hernede. Okay, jeg skruer lige ned for lyset på mit keyboard. Som I kan se. Jeg tror, det her. Så har jeg Shift og Enter. Så kan I lige se det. Så får I lige lov til at se det. Så jeg bruger Shift og Enter her. Og Robin han har lige lavet et... Hvad er det? Visible build hernede. Hvordan? Her har Robin lavet en visible build, det er i gang med at bygge sig. Så vi kan lige lave nogle rigtige visible builds, når jeg lige har... Jeg skal lige sætte den her setting. Fire og target, den skal lige sætte tilbage. Helt ned til... Jeg laver ned til 10. Det er hvad man kan få det til. Så skal jeg så have mine fingre her på min edit-knap, som I kan se her. Undskyld, at det vender på hovedet. Jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg kan lige prøve at vende det op sådan der. Og så lige se, om I kan se det her. Som I kan se her, trykker jeg hernede. Så prøver jeg lige at vise på en god måde. Ja. Det kan jeg ikke vise på nogen god måde. Udover at gøre lak. Som I kan se her, så har jeg mine hænder her. Så Robin han står lige heroppe og prøver at lave den her visible. Som I kan se. Så prøver jeg lige at gøre den her visible, mens jeg kigger på Robin, så vi kan se, når han gør det.
Så vi slukker lige for det her, fordi det har ikke så meget strøm. Og så skal jeg råbe mig lige på invisibilitet her. Det her, det er Robins helt normale edits. Jeg stiller mig lige her, imens Robin han skal prøve at float mig med sin enter og shift. Og så har Robin lige prøvet at float mig med normale binds, så I kan se, hvor stor forskel det er rent faktisk. Fordi det er stadig meget hurtigt, men det her, det dobler altså også bare lige speeden bare. Så ja.